Gør det igen. Hold nu kæft. Hvordan stopper man den? For. Okay. Jeg stod for en time. Er det fisken? Ja! Kaptajn Vågborgeren. Det er Fiske. du putter ind i munden. Det er ikke dumt, du har på læben. Sælg det! Jeg gider ikke have din fisk. Lige nu, der kan vi overhovedet ikke høre, hvad vi siger. Så det kan ikke bruges til noget. Det er nu 100 år siden, at det blev 1910. Det er genialt nogle gange, Henrik. Og her stopper vores plan. Ja, vi har haft en plan i siden 1910, hvor vi byggede en bro til jordens indre. Nej!